tilbage. Vi skal spille noget Egg Wars i dag. Drenge. Nej, du skal tage det der papir, og så tager vi bare lobby 9 så. Er I med på den? Gå ind i lobby 9. Guys, I ved godt, I må gerne give et like eller 2, hvis I kan det. Men hvis I giver et dislike, så husk lige at skrive hvorfor i kommentaren. Det vil jeg godt blive glad over, for så kan jeg ændre på det. Og hvad I vil se, prøv også at skrive noget af det, så kan det være at jeg spiller det. Men vi begynder snart på ja, Egg Wars. Ja, kan du se mig? Nå, så jeg dig før. Du har alt muligt tøj på. Alex, kom bare lige lobby 9. Okay, skal vi så begynde? Ja. Men vi skal jo kun være 3. Jeg er lige bag dig. Han er en kylling, han er. Okay, og der kommer lige en mere med. Ja, så. Ja. Jeg står og hopper. Kom. Kom, guys. Kom her, kom. Ja. Okay. Men I kan godt se mig, ikke? Begge to. Ja. Kom her, Cream. Okay. Luke. Kan I se, kommer du ind, eller sådan noget? Lobby 9. Fordi, ja, skal vi ikke starte snart? Sådan, hvad? Helt random. Hvilken en? Må jeg godt vælge en? Hvis vi så Space Magic, det er i hvert fald til 4 personer. Nej, jeg kender også andre. Hvor jeg kender en, hvor der er sådan 4 på hver hold. Ja, det er Space og... Q-Queer. På højreklik på den her ting her. Højreklik. Du skal højreklik. Jamen det... Nej, højreklik, det er den, du skriver med. Okay. Højreklik. Nej, okay, nu gør du det. Nå, du har ikke nogen af dem. Der er jeg heller ikke. Nej. Nej, vi er på dig. Spil det 1 dag, 3 timer. Ja. 4 minutter og 45 sekunder har spillet. Jeg har spillet i... jeg har spillet games, played... Jeg har spillet 82 games. Og Egg Broken. Hvad? Jeg har vundet 21 games. Jeg har dræbt 200... Nej, ikke 1298. Jeg har død 570 gange. Jeg har spillet... 647 spil. Og jeg har smadret 64 æg. Og jeg har baseret 14.147 blocks. Og blocks smadret 1.803 bloksskud. Men kan I invite mig som ven? Fordi så hvis I kan invite mig som ven, så kan vi nemlig så kan jeg gøre sådan at jeg kun kan se jer som min FPS bedre også. Jeg kan ikke huske, hvad invite dagen mere. Luke, kommer du? Okay, lobby 9. Og I går bare med mig herover. Alex, kommer du med? Vi venter bare lige på Lukas lige nu. Ja.
Hvad? Ja. Hvorfor det? Vi skal ikke tale grimt i dem. Okay, så lige min tekst. Jeg kan se mig. Hvad? Jeg kan se jer, men I kan ikke se mig. Det kommer an på, hvor du står. Ja. Hvor står du? Nu står jeg over ved dig. Der er du. Der er du. Ja. Så jeg kunne... Hey, er du her nu? Ja, mine endte sommer. Så bare lige finde den der sang. Nu begynder vi. Den hedder bare sommer. Sommer. Ja, jeg fandt faktisk ud af det. Den hedder faktisk bare sommer på... Men bare vi ikke kan høre det. Så inde på Spotify. Så tænker jeg seriøst, jeg har lige brugt så meget. Jeg har vist mig. Jeg kan ikke se jer alle. Jeg er hernede. Ja, jeg... Hvad for en op er I på? 9. Og må jeg ikke vælge? Jeg ved, hvor der er 4 på hver hold. Hvad er det for en? Den hedder Kingdom. Der er også Space og Magic, det er også til. Kan vi ikke bare tage Kingdom? Den er sjov. Jeg skal Og lige gøre han... Luke, jeg kan se dig. Jeg har fundet Kingdom. Nej, du skulle ikke gå ind på den. Nej, Jeg synes ikke, Ja. Nej, vi skal lige vente til han kommer ind. Okay, kom. Jeg har Kingdom. Se. Den her Kingdom. Herovre. den her. Så er du inde i den? Ja. Okay, vi tager en grøn. Ja, vi tager bare grøn. Yes, vi gjorde det. Og jeg har et kit. Ikke armor. Ja, den. Har du også den? Jeg har rigtig mange kits herinde. Vælg nogen. Ej, seriøst, hvorfor kan jeg ikke... Kit selector. Eggshell, Rabbit, Mighty Ej, det er rip. Debuffer, I- Healer, Shellcracker. Jeg har alle armor. Jeg har alle tingene herinde. Ej, det her, det kan jeg klare. Jeg har autohop det. Ej, jeg klarer det. Jeg har også autohop til. Woohoo! Autohop. Jeg kan ikke finde ud af at slå det fra. Det er så irriterende. Hvordan? Hvorfor står ikke det? Man går ind under options, så videosettings, og så hvor? Nej, gå ind under indstillinger. Så går du ind under styring. Ikke til Ivan. Ikke til Ivan. Men jeg har taget den. Kan du ikke opgradere den? Men nok for. Nå. Er det overpowered? Nej, Har du rank herinde egentlig? nej, jeg har ikke noget. Er der ikke to Jo. Nej, kan jeg. Har der ikke været to der? Ja. Nej, ikke lige den. Den her. Hvor han er ægget? Det er vist ovenpå eller sådan noget. Ja, det er det ikke. Er der en, der er på vej ind mod midten? Mig? Nej, men jeg kan være blevet... Ja, ham. Men jeg kan være blevet styret. Jeg sidder rent faktisk til alle gudene. Ja. Så Er du inde ved midten? Ja. Jeg så en fra det andet hold falde ned. Nej. husk du ikke spam-klik hook nu. Ja, men det skal du vente. Jamen. Det er kun i overpower, der skal må spam-klik. Ja, der er skader. Har vi glemt det? Godt. Eller hvor ind igen. Og Jeg er også fuld. Jeg er inde i midten. det er det også bedste på vej er- tilbage. Det bedste at tage, det er faktisk de der, altså, det bedste til sværd. Jeg har taget smør. Nej, jeg bruger ikke så. Jeg kan ikke forstå, hvordan man kan bruge dem. Jeg har fundet vores æg. Vi skal gå op ad trapperne og så gå tilbage. Jeg synes, det er mere let at bruge dem. Tak for jer nu. Ja. Ja, De opgraderer næsten. De er generatoren.